jeg tro, vi sparer 11 kW i forhold til vores samme forbrug samtidig sidste år. Sådan rundt regnet. Så vi er gået fra en G'er til en F'er. Så vi stiler højere. Hvis man sparer 20 hver dag, ja, det ganger man lige ud med 300, bare sådan en rundtal, ikke? Det bliver sgu da også til en slags penge. Så kan jeg måske få en ny hest næste år. Du kan tro, det bliver løgn. Altså, vi har været i gang med at renovere det her de sidste 5 år eller noget i den stil. Og der har vi løbende prøvet at skifte cirkulationspumper ud, hårde hvidevarer til en ager i stedet for vel lavet køkken. Der har vi skiftet ud fra noget gammelt noget til A i stedet for. Og vi kan jo se, det virker det her, ikke? Vi prøver sådan hele tiden, og når man så hver uge kan gå on og lige taste de nye tal ind og se efter, de hjælper, så er det lidt sjovt det hele også. Så bliver det ikke bare træls. Og det meste af det er vane. Det er et vanespørgsmål at huske at gøre de der ting og sager. Og ungerne er faktisk nogle af de bedste til det, for de lærer også om det i skolen. Og husk at spare, og husk at gøre noget for miljøet. Ja, CO2, det er rigtigt, ja. Det er rigtig god til at huske sådan, er I færdige på toilettet? Må jeg slukke nu? Er det ikke det, du plejer at sige? Det er også sådan et sted, man typisk vil, og når vi har 2 badeværelser, så vil man tænde ud. Og hvad er det? Det er 2 gange 40 watt, ikke? Og en 60 watt, der sidder for at give en ordentlig lys, ikke? Og så brænder det i døgn. Jamen så har man lige brugt en 10 af det her, ikke? Og det sker også 3. Man skal hele tiden holde op mod 365 dage om året. Altså, det bliver sgu ikke så mange penge, ikke? Så kan vi sgu komme til Afrika og komme på jagt for de penge. Hov, hvad med os? Du har lige fået en Wii. men det er rigtigt nok, det er de sjove penge, vi får der. Fordi det er penge lige direkte i lommen. Vi skal ikke gøre ret meget for at tjene de penge der. Og samtidig hjælpe miljøet. Og så det går vi efter. Da man kunne komme ind og følge det der, at man faldt og steg, så gav det sådan lidt blod på tanden. Og så er det faktisk bare blevet en vane for mig at gå ind der søndag aften og lige gøre det. Men det er jo også det, man kan med den nye måler, ikke? Altså den har jo de der funktioner, hvor man kan gå ind, og så kan man lave sit daglige forbrug, og man kan lave på timer, man kan lave på en uge, og man kan lave på en måned, ikke? Og der registrerer den jo hele tiden selv det forbrug, man har. Den måler jo differencerne ud, og i forhold til samme måned sidste år og samme uge sidste år. Det er jo det der er gået lidt sport i for mig i hvert fald. Det er sådan, at den måler samme uge sidste år, og den her. Ja, jeg vil gerne op i en F, og jeg vil gerne have endnu højere op. Ja. Hvis vi bare kommer på C, så vil jeg være glad. Vi når aldrig op på en A, der har vi alt for meget plads, og alt for meget lys, og alt for meget alt muligt andet. Men hvis vi kunne komme op på en C, og det ville være guf, så åbner vi champagne. Må jeg så også for noget? Ja, så sparer vi rigtig mange penge. Så C, det er målet.